vi nået til sidste del af vores jagtrejseshow, og det er udtrækningen af vores vinder, blandt andet på vores adgangsbillet. Og det har vi fået Peter og Susan til at hjælpe os med deres sidste opgave. Så vi vælger nu alle de her ud, og så trækker vi som første præmie, som er en jagt fra East Cape Hunters på en 8-dages kombinationspakke med 3-dages antilopejagt, 2-dages fuglejagt, 2-dages dybhavsfiskeri, ved det indiske ocean, samt flybilletten fra København til Port Elizabeth. Så jeg vælger nu ud her, og så beder vi lige Peter og Susan om at hjælpe. So Peter, would you please come to the table and help with the back to the table so you can't cheat. So if you take one. Okay, thank you. And ja, nu vil vi jo godt snakke dansk. Og vinderen det er Claes Juhl, og han kommer fra Dragør på Sjælland. Godt, så har vi en anden præmie, som er en bonusjagt. En 5-dages hjortejagt, 1-1, med helt pension. Og Susan, would you please help us? Thank you. Og her blev vinderen Annette Kjær Møller fra Langå. Så har vi en tredje præmie, som er en englandsjagt, 3-dages bukkejagt, 1-1, inklusive en buk, op til 250 gram, 4-dages ophold med morgenmad samt flyrejse tur-retur. Og Peter, could you please help? Her blev vinderen John Larsen fra, jeg er lidt svært ved lige at læse, men det er et sted på Sjælland i hvert fald, 4683, byen kan jeg ikke læse, men det finder vi i hvert fald ud af. Så tillykke med det, og endnu en gang tusind tak, fordi I kom.